bla bla. Og så, altså... Louisa, Susanne, Hella og jeg, Michael, har det sidste års tid været en del af det nationale ledelsesprogram for sundhed, hvor vi tilsammen har udgjort et hold, der har haft fokus på at skabe bedre samarbejde mellem den regionale behandlingspsykiatri og den kommunale socialpsykiatri. Vi har haft fokus på at opnå bedre kendskab til hinanden, og derigennem skabe bedre borgere- eller patientforløb. Det er rigtig vigtigt, fordi at vi kunne godt indimellem komme ud i situationer, især med de komplekse borgere, at vi ser forskelligt på det, og borgeren er også forskellig i forhold til, om de bor i boenheden eller inde på afdelingen. Og der har det nogle gange sådan været lidt svært at finde ud af, jamen, hvor kan I ikke se, at borgeren har brug for en indlæggelse, hvor man så måske fra afdelingen ser, jamen, borgeren er færdigbehandlet. Altså det, der sker først, det er jo, at patienten får det dårligt, og så kontakter personalet. Projektet her, det handler jo om GAF-score, som Karina lige så fint kan forklare om, hvad det er. Og det handler udelukkende om det, fordi det var den fælles faktor, som vi kunne se gav mening at hænge sig fast i. Og det var fordi, det skulle være meget konkret. Det skal være en konkret ting, som vi kunne gå ud og fortælle både mine medarbejdere og Stuebæk-medarbejderne og afdeling 55 medarbejderne, det er det her, vi gør i til at starte på. Så man kan sige, at for at få det her fælles sprog, den her fælles arbejdsflade, har vi valgt en lille ting i det store. Jamen det her nede, det her lyskrydsystem, så at sige, det er sådan overordnede tommelfingerregler. Så hvis man befinder sig på en GAF-score i det røde felt her, så er har man oftest behov for indlæggelse, særlig beskyttelse og støtte. I det gule område her, så er det oftest de patienter, vi har i forløb her i lokalpsykiatrien, og i det grønne område, der er det borgere med ikke behandlingskrævende psykiatriske problemstillinger i regionalt regi. I afsnit 55 har vi haft fokus på det her med implementering af GAF, så alle medarbejdere er fortrolige med, hvad GAF er og hvornår vi anvender det. Og vi har egentlig i en langvarig periode sådan monitoreret på, hvorvidt vores patienter fik lavet den her GAF-score, og det har været med sådan meget svingende resultater. I hvert fald blev vi enige om, at vi havde behov for at løfte den ind på vores forbedringstavle, hvor medarbejderne også ligesom bliver involveret i forhold til, hvad de tænker, der er årsager til, at vi ikke får GAF-score. Det nye er jo, at vi har skabt en større forståelse, hvad kan man sige, i netværket rundt om patienten, det professionelle netværk rundt om patienten, i forhold til at forstå et funktionsniveau, hvad det betyder. Så vi kan også bruge det fælles redskab til at kunne vejlede hinanden. Jamen, kunne man overveje, i stedet for at ty til indlæggelse, har I overvejet måske, skal der større tilsyn, eller har patienten eller borgeren, som det hedder ude i kommunalt regi, behov for en mere intensiv kontakt derude? Altså nu har man jo ikke mulighed for at skærme på samme måde, som vi har her i psykiatrisk afdeling. Men der kan være nogle forskellige interventioner, som medarbejderne derude skal gøre for at forebygge indlæggelse. Jeg tænker, at vi har fået en fælles forståelse, og det skaber en større sammenhæng i patientens behandlingsforløb. Hvad enten det er i behandlingspsykiatrien eller i socialpsykiatrien, som i Stuebæk. Så det skaber større sammenhæng. Ja, jeg har oplevet en fælles borger fra afdeling 55 og en borger, som får støtte her fra boenhed Stuebæk, hvor vi har haft et relationsmøde og kunne se det bedre fra hinandens synsvinkler, og som er flere årsager, men også det, at vi har fået en rigtig god fælles drøftelse, så har endt med, at hun kom på en døgninstitution. Men har I slet ikke kunne snakke sammen før i tiden? Jo, vi har kunnet snakke sammen, det har vi, og jeg vil også sige, at samarbejdet har også været godt, men der har indimellem manglet en fælles forståelse fra hinandens områder. Altså, jeg må jo indrømme, at min store drøm om det, det er faktisk, at det er noget, vi bruger i forbindelse med alle visiteringer, både til boenheder og her til regionen. Sådan at vi, at de bliver indplaceret korrekt, de patienter, vi har. Fordi GAF-score er jo allerede kendt i regionen, men er ikke kendt i kommunen. Så for at få dem med ind i, og få dem med til at tale om den her måde at score patienter på, har de været med i det. Og det bliver ved med at køre, at de kan få lov til at komme her, og vi kan tage ud til dem og være behjælpelige med noget. Og det er noget af det, som mine medarbejdere har fokus på, når de kommer ud til boenhed Stuebæk, og sørger for at lave en GAF-score med dem. Så jeg tænker, at det her med, at vi bliver ved med at komme i hinandens huse,
det er jo også et fakt, at kendskab giver venskab. Og det tænker jeg også, at det her det gør.